næste gang. Det er først. UAV er established. Vi er ved at høve løft af hinanden. Er det ikke godt at boobe ting? Nej, det er nedenunder. Round to actual requesting flyover. Friendly VTOL on station for up. Copy. Det man gør sådan, det man gør sådan. Det ligger man. Enemy in the courtyard.